Hvis jeg nogensinde har været optimistisk i forhold til, at den her store dynamitpulje på den halve million, den kunne løses og måske komme til udbetaling, så er jeg det nok endnu mere den her gang. For der er lige præcis basis for at lave en kupon, som kunne være den eneste række, der bliver lavet og løser puslespillet ved de felter, som der bliver præsenteret her på Fyns Hødløsbanen fredag den 18. juni. Det er kreds for kendere, det er vedløb, hvor alt kan ske, det er vedløb med masser af topheste. Jo jo, jeg er optimistisk for, at det godt kunne give en god skilling ved fire den her gang. Måske den halve million til den ene række. Velkommen indenfor, udenfor til Kæres Corner, der er ved 25. Se, i dag der gør vi det en lille smule anderledes. Vi løber alle ved fire omgange, eller alle ved fire løbende igennem, og det gør vi med hver enkelt hest, som jeg sådan lige kort kommer med en idé om, hvorfor tror jeg, at den her hest har chance, hvorfor tror jeg, at den ikke har chance, Og så videre så videre. Vi løber lige alle hestene inden for ved fire igennem kort, og så håber jeg, at du noterer dig det, som du vil notere dig i forhold til, hvad jeg kommer med at snak og snik og snak, og du kan bruge det til enten at pille fra eller sætte på. Lad os så lægge ud i det i første afdeling det den her 1600 meter, først, meter autostarts første afdeling. Der mener jeg rent faktisk, at hver eneste hest, der starter nærmest i det her løb, kan vinde det. Så godt et felt er det. Eik nummer 1, den er hurtig fra start, kommer til at sidde med frem skjult form. Den skal på kupon. To Indy de Quattro, den kender vi jo som rigtig god hest. Har måske ikke fordel, det er sprint, men har godt startsport, skal med på kupongen. 3 Seber Norddal er ikke den hest med bedst form, og er selvfølgelig en stor outsider. Men 1600 meter starts på 3. 4 til den kender vi som starthurtig. i 1600 meter, kender ikke er i stødet, skal selvfølgelig med på kupongen. 5 ældre nedgår også en start hest, som er topform, skal med på kupongen. 6 Oliver P. Hill kommer fra det svenske. Rigtig, rigtig dygtig hest. Er lidt svær i kadencen, men fejlfrit skal den med på kupongen. 7 dart, SM, som jeg selv kører, det er ikke den største chance i løb som det her. Startspor 7, det er ingen højder. 1600 meter, det er ingen højder. Hesten har god form, men er hemmet af startsporene. Jeg tror, det bliver svært den her gang. 8 Elvira går vandt jeg selv med for Flemming Jensen sidst på 1600 meter. Ganske nemt fløj til spids. Det er 1600 meter igen af hemmet af startsporet, og Flemming Jensens heste er ikke gående for tiden. Det er kun en lille aftaler. Ni Son of Sisling mener, det er en fejldistance, hesten er kommet ud på, men i bund og grund ved vi jo, at det er en klassehest, som er absolut et kryds værd, hver eneste gang, den starter. Men gode heste, 1600 meter anden række, mindre chance denne gang. 10 Freja Skovsente, kæmpe luring. Hun er ligeglad med, at det er på anden række. Hun skal sidde i et godt rygløb. Får hun det undervejs, der bliver rigtig god tempo på, så kan hun afslutte. Hun har skjult formhesten. 11 Deep Purple, også en rigtig dygtig hest, der er på 16 meter. Mm. Det er ikke UF'en for den, men starter på 11. Det er ingen højder, det er kun en lille outsider. Og som vi kan høre, rigtig mange heste kan være med, der skal krydses så meget, som I mener, der er penge til, men I skal sætte et og ikke henøje på kupongen. Anden afdeling. 2640 m autostart igen et felt, der buner af vinderchancer hele vejen igennem. Vi starter med et Ronnie O'Sullivan. Har Jeppe Juhl altid haft et godt håndelag på. Godt startspor. Jeg mener, det kan være en kæmpe luring. andet her, selv mod de her dygtige heste. To Dreamstone vandt jo et løb og er en stærk krabat. Fordel distancen. Jeg tror bare, at hesten er en tak for gode til hesten den her gang. Luringen her også, tre kantab. Den dag det hele stemmer for den her hest, og så er jeg lige glad, hvad de hedder, og, hvad, og hvorfor og hvilken distance kantab skal på kupongen hver eneste gang, den starter. Lige pludselig så sidder den der. Det er en kæmpe luring. 4 elegant CN. Hurtigt for start. Kører han spids den her gang, Ben Svendsen, så er det også en chance. 5 encore klok er absolut feltets bedste hest. 2600 meter nu. Jeg tror ikke, der er nogen fordel. Og så slet ikke, når der er heste, som på klassen er tæt på at være lige så dygtig som ham selv, så kommer Sten Hjul til at hænge lidt i sporene, eller kommer til at sidde udvendigt med hesten, så tror jeg ikke bare, at den vinder. Men det er selvfølgelig en topchance, da det er en kanon god hest. 6 Frank Junior Bounce har ikke vist noget i år, som gør, at jeg synes, at den skal kunne vinde et løb som det her. Men i bund og grund er det en rigtig god klassehest. Øh, outsider. 7 Wolf of Wall Street. Dem bliver de spillet for meget. Jeg tror simpelthen ganske enkelt ikke på, at hesten er dygtig nok til at gøre sig mod de her gode danske heste. Færdig slut. Det bliver en hest, der bliver spillet meget, men for mig får den en pil nedad. 8 Cadiz. vi ved jo, at det her det er en verdensklasse afslutter hver eneste gang. Går til stregen, får lidt af distancen, men igen, som jeg sagde lidt tidligere, Flemming Jensens heste de går ikke med det rigtige tryk for tiden. Ni Castle of Rock, Gitte Massen har virkelig fundet melodien på den her hest. Fordel af distancen. Sidder ind bagved og skal have sit rygløb, som den har fået de sidste par gange. Det er en outsider, der skal på. 10 Askepot McCoy kommer efter pause. Hende tror jeg ikke på. 11 Friends Quick. Stærk hest. Fordel af distancen. Jeg møder, møder, måske bare lidt for god modstand den her gang. Endelig afslutningsvis. 12 Kadabra Bolets. Blev prøvet i spids sidste gang. Det gik ikke. Er nøglen til hesten, at den skal ligge i ryg og komme med en afslutning? Spørgsmålstegn, det er en outsider, den skal med på kupongen. Tredje afdeling ved 4. 2140 meter autostart. Og igen et helt vildt godt løb. Jeg starter. Et Enjoy the game med Sten Jul. Den ved vi jo alle sammen. Den er mat til Den skal selvfølgelig på kupongen. Knap så hurtigt fra start. Kommer til at sidde lidt nede bagved, men lad os så håbe, der bliver tempo på, så kommer den ind i lejen. To Larsen lavet en dum galop i spidskamp i Billund sidst. Hvorfor, det ved jeg ikke. Men Larsen er måske ikke lige så skarp, som han har været. Men selvfølgelig, hvis han skulle få spids, og han har sit gamle jeg, så skal han på kupongen. Tre crown tror jeg ikke på. 4 Wham Bamboo synes ikke, den viser den form, der skal til for at vinde i løb som det her. 6 marker sluder, fem Markia vælge, skal selvfølgelig på kupongen. Som jeg jo har sagt sidste gang, da vi snakkede Machiavelli, så er det kun et spørgsmål om tid, hvornår hesten den vandt og vinder. Og det gjorde den så sidste gang. Hesten har vist skjult form og får den rygløbet igen her fra Kent Friborg, så skal den krydses. Storluringen, det er seks raketbrotte den har ikke noget at sidde i spids, den her hest. Nu vandt den ganske let på 12 forrige gang, øh, Galoperede galopperede så fra start sidst. For Bio givet hesten et rygløb, så tror jeg lige så godt, den kan være med frem som nogle af de andre. Det samme kan jeg sige om Syv Cash Valley, er jo også en dygtig hest, også en lynstarter. Selvfølgelig ja, er startsbrug 7 ikke nogen øh, hjælp for hesten, men den kan også gå for ryg, skal også krydses, har topform. Billy Time kender vi også, Selvfølgelig skidtstarts på 8. Det gør jo, at man kan have lidt, i hvert fald skal den garderes hesten. Og igen Flemming Jensens heste, og jeg har været inde på det tidligere, de præsterer ikke 110 lige i øjeblikket. Så der skal gardering. Havde man vidst, at Billy var, og Flemmings heste var gående, så havde Billy været mit blankforslag den her gang. Men hver af, der ikke rigtig er i form på stallen, så tror jeg, man skal gardere ham. Ni VM Viking Cup kommer efter pause. Det bliver for svært. Baxhøjpis vandt et løb sidst på lunden med en flot afslutning fra et godt kørt rygløb. Det skal den have igen, for den kan være blandt de tre, men en lille outsider kun. 11. Ines, Ines Alki og 12. Sornbrick. Jeg synes ikke, de viser form, det skal gøre, at de skal kunne være med i et løb som det her. Afslutningsvis på V4 et voltestarsløb med tre volter. Mit vindertip. eller i hvert fald den hest, man skal have på, det bliver 9 i K. Og lad os starte bagfra, for det er sådan, at 8 Fox Double Trouble og 9 i K, de står med 40 meters tillæg. Og faktisk, så vil jeg, så vil jeg hvad skal man sige, advare for de to heste. Det bliver 9 og 8, der bliver for mig de to, jeg vil nævne som værende bedst chance i feltet, trods de her 40 meters tillæg. Jeg synes bare, at de står så godt ind til heste, som har tjent noget mindre. Så 8 og 9 skal på. 7 Frank Sinatra, med Bjarne Jeppesen her. Jeg synes ikke, den har vist den fart, der skal til for at kunne være med i løbet præcis som det her. 6 fix party skal selvfølgelig med på kupongen, men synes hun er for ustabil. Men en vinderchance har hun fejlfrit. 5 cash heavy har vi ikke set noget ordentligt, der gør, at jeg synes, han skal kunne vinde. 4 Faustino galopperer for meget, heller ikke en vinderchance. 3 Maharani, klart en vinderchance gik et flot, flot løb med en, med en galop på i et begynderløb i Bilund, men møder lidt hurtigere heste den her gang. Den skal selvfølgelig være på kupongen. To Philippa B, den ved at Lønborg har lidt forventninger til, og den kan løbe stærkt den her hest. Det er outsideren, og det er selvfølgelig hesten et basic også. Vi er så lidt ned til sidst hesten her, men Stenjul juli vognen, startspor 1. Hvad kan det blive til? Måske man skal have den med på kupongen. Så hvis man så lige skal tage en afrunding på det, vi har været igennem med det her ved 4 så har der været mange vinder. Der har været mange, der har chance i forhold til det her jeg har udtalt mig om. Ganske få, jeg har været negativ på, eller i hvert fald ikke synes, har vinderchance, fordi det står for hårdt. Det er ganske få heste, der er virkelig basis for, at rigtig mange heste kan vinde de her ved 4 omgang. Og det er altså basis for god penge, god udbetaling. Hvem ved? Jeg håber det for dig. Jeg håber det selvfølgelig også, at spillet får et ordentligt tryk. Og vi kan få en dejlig løbsdag på fredag, hvor det er dynamit fredag. Vi ses derude.